Hej, jeg vil lige vise, hvor nemt det er at oprette sig som solcelleleverandør på solcellepris.dk. Det første man gør, det er at lige at scrolle ned i bunden her, og så trykke tilmeld forhandler. Solcellepris.dk, det gør det nemt og overskueligt for forbrugeren at indhente 3 tilbud på solceller. Her har du så som solcelleleverandør mulighed for at byde ind på de her skræddersyede solcelleanlæg. Priserne på de her leads i branchen, de ligger typisk på 200-300 kroner, men her vil vi rigtig gerne se, om ikke vi kan gøre det samme for kun 100 kroner per lead. Det gør, at du kan lave en rigtig fin forretning, selvom du kun skulle vinde for din tilbud. Det skal være en god forretning for alle. Men lad os prøve at oprette en solcelleleverandør, så du kan se, at det tager ganske få sekunder. Vi starter med at indtaste vores CVR-nummer her. Nu prøver jeg bare lige mit eget. Trykker vi videre. Så har vi automatisk fundet din virksomhed frem med adresse og firmanavn, telefonnummer, mail og det hele. Så her der vælger du lige enkelt et logo. Nu tager jeg bare lige et her. Og så et ønsket kodeord. Nu skal jeg bare lige bruge dem. Og så hvis du ønsker at få besked ved nye leads, det vil sige, så får du bare lige en enkelt mail, når der kommer et nyt lead, så kan du hurtigt se, om det er noget for dig. Og hvis det er det, jamen, så kan du byde på det med det samme. Men vi trykker opret profil. Og så har du sådan set oprettet som solcelleleverandør. Nu har jeg så fået en automail her med, at jeg lige skal godkende den nye leverandør her. Det er sådan, at for at der ikke kan komme en svindler ind, og så lige oprette sig gratis her, og så, hvad kan man sige, købe alle leadsene, og så stikke af. Altså, så skal vi lige tjekke dig ud og godkende dig. Det tager typisk ganske få minutter. Og sker det ikke med det samme, jamen så er du velkommen til at ringe på det her nummer og kontakte os. Så godkender vi det med det samme, hvis ellers det hele det ser rigtigt ud. Nu kan jeg lige prøve at godkende en ny partner, og så trykke opdater herovre. Så er man sådan set godkendt og klar til at købe leads. Her det er ens dashboard, hvor man har overblik over alle leads, og så direkte leads, og så hvad for nogle leads man har købt den her måned, og hvor meget man bliver faktureret i næste måned. Det er sådan, når man køber et lead, du skal ikke angive betalingskort osv. Du skal blot købe de leads, du gerne vil, så kan du følge med her i dit regnskab, og så fakturerer vi, når måneden er omme bagud for de leads, du har købt. Det er sådan, når du opretter dig herinde som leverandør, så bliver du automatisk en del af vores landsdækkende oversigt over solcelleleverandører i Danmark. Nu kan du se, den her Juncker Group, vi lige har oprettet, den er allerede kommet ind her. Og der er det sådan, at forbrugeren de kan gå herind i liste over, og så sortere i Danmark, og så kan de faktisk også indhente et tilbud direkte hos dig. Du kan se, når de gør det, så er det et tilbud direkte for den Juncker Group, vi lige har lavet. Jeg kan for eksempel lige prøve at for sjov lige at oprette et tilbud her. Nu kan du se, at den finder huset frem med det samme. Så skal vi sige, det er tagpap, og det er et stejlt tag. Skal vi have elbil frem, det skal vi ikke. Vi vil gerne have batteri og finansiering. Og det er så kun, hvis man yder finansiering. Hvis ikke, så sender man selvfølgelig ikke det. Nu siger vi bare lige et eller andet fiktivt forbrug her. Og udfylder indhent tilbud. Så er det lead registreret, så skulle vi gerne kunne se det om i vores partnerpanel her. Der kan vi se direkte leads. Jamen, der er kommet et lead. Går vi ind på den. Så kan vi se her, det er det, vi lige har oprettet i dag. Og der kan man så se kundens hus, og man kan se al data om huset og varme og så videre. Og her der kan man så købe det for 100 kroner. Nu vil vi prøve at købe det. Bekræft køb. Det vil vi gerne. Så har vi det er så mig. Så har vi kontaktoplysningerne her, og så kan vi kontakte kunden, som vi vil gøre normalt, hvis der er en kunde, der har henvendt sig til ens virksomhed om at få et tilbud på solceller. Det er ikke sådan det skal ikke være sådan en prisbasker, hvor jeg leverandør kun har mulighed for lige at smide en pris, og så er det suverænt det kunden vælger på. Det er det slet ikke. Altså I må kontakte kunden, ligesom I gør ved en normal kunde, og præsentere jeres tilbud og jeres service og så videre. Nu kan vi prøve at gå herom igen. Og nu kan vi så se vores tilbud, vi lige har købt her. Og det er sådan, den håndterer også sådan tilbudene. Nu kan vi se, at tilbuddet ikke er sendt. Det er den som standard. Så når vi har sendt et tilbud til kunden eller kontaktet dem, så kan vi lige opdatere det her. Så når vi går tilbage, så kan vi se status her hele tiden. Der er tilbuddet, det er sendt. Og lige sådan som hvis, lad os nu sige, at vi har vundet dem, så skal vi jo ikke en kunde, vi skal følge op på eller noget. Så skriver vi bare, at det er vundet. Og her der kan vi se, at 100 kroner bliver faktureret den første. Og her kan vi se alle åbne leads, det vil sige leads, der ikke allerede har fået 3 tilbud sendt. Nu kan vi prøve at tage for eksempel en her, Randers. Det er så sjovt nok mit eget hus igen. Og igen, lige sådan køber vi bare. Og så kommer det ind herom igen.
ligesom det andet, som var direkte. Og der kan vi ligeledes ændre status og det hele på hvor vi er henne i processen. Og det er naturligvis ganske gratis at tilmelde sig som leverandør på solcellepris.dk, og du bliver vist helt gratis i vores landsdækkende oversigt over leverandører af solceller. Du betaler kun 100 kroner per lead, du ønsker at købe. Men det er jo sådan set det. Det er meget enkelt og lige til, og hvis der var nogle spørgsmål, så er man velkommen til at kontakte os, så skal jeg gerne svare på dem. Vi ses.